Så er Breaking Flag News klar med de seneste nyheder. På baggrund af Antidoping Danmarks undersøgelse viser det sig, at op til 6% af Danmarks befolkning har overvejet muskelopbyggende stoffer. Det svarer til ca. 150.000 personer. Politikken skriver, misbrug af steroider breder sig nu også helt ned til 14 års alderen. På Antidoping Danmarks anonyme telefonlinje træffer konsulenterne således stadig flere teenager, der har prøvet de hårde dopingstoffer. Vi stiller nu over til vores korrespondent, som er taget ud i et fitnesscenter, for at høre, hvad de unge selv siger. Jeg står på Flakkebjerg Efterskoles Fitnesscenter, og jeg har fået lov til at snakke med Anna og Musa. 6% af Danmarks befolkning har overvejet at tage muskelopbyggende stoffer. Det svarer til 150.000 mennesker. Hvad er jeres holdning til, at der er så mange, der har overvejet det? Altså, doping er jo ret usundt, så det er det, så det synes jeg ikke er sådan vildt fedt. Altså, vi også før i tiden, vi ikke vidste, hvor meget doping er skadeligt, brugte man det meget mere, end vi gør nu. Nu har mennesker blevet klogere på, hvad doping kan gøre i virkeligheden. Det kan godt være, at man bliver rigtig stor og stærkere af det i starten, men lige så snart, man begynder, at når man ikke kan træne mere, når man bliver for gammel til det, så bliver man bare fed og sløv, så kan man ikke en skid, og så nu en del af ens krop kan ikke arbejde mere, fordi de er blevet for store, end de er egnet til. Men det er også sådan bare trist at tænke på, sådan, at vores skønhedsidealer i vores samfund i dag, det er sådan, at vi bliver nødt til at tage sundhedsskadelige stoffer. Ved I, hvad det kan føre til, hvis man tager sådan nogle muskelopbyggende stoffer? Hvad? Ved I, hvad det kan føre til, hvis man tager organerne kan vokse eller sådan noget, de kan blive større, det er vist ret dårligt. Og så alle de muskler, som du ikke ønsker at blive større, det bliver også større. For eksempel dit hjerte, det kan også blive større. Og dit hjerte skal ikke være større, der er ikke plads til det. Nej, det er præcis, det er dårligt. Nej, der kan måske andet. Nu træner jeg begge to rigtig meget hernede. Har I nogensinde overvejet at bruge det her, fordi I føler ikke, at jeres muskler vokser nok? Altså... Ikke, nej. Det altså nu, hvis jeg skal være så træner sådan med sådan en musa, ikke? Så der har måske strejfet mig, men nej, det er sundhedsskadeligt, så nej, det gør jeg ikke. Tak, fordi I var med. Rigtig mange gange tak, fordi I så med. Vi ses!